julen handler ikke kun om at give gaver. Giv nu en kram. Jeg elsker bare jul så meget. Giv dit festlige humør videre. All of our love from us to you. Din hånd med i køkkenet? Det er rent barnemad. Hvor er min risengrød? Jeg har en idé. Hold da op. Giv alle de andre et godt grin. Giv folk en grund til at smile. Elsker du ikke også bare julen? Merry Christmas. Happy Holidays. Cleopatra. Merry Christmas from Disney Channel. Glædelig jul. Se flere sjove videoer som denne på vores YouTube-kanal og i Disney Channel-appen.